Og Frida til lejligheden, klædt i gult. Og glædestårer. Det endte lykkeligt, det her. Og se reaktionen her også fra Van Aert. Ægte emotion. De to mennesker, han allermest ønsker at være sammen med lige nu. You're not here. Det kørte så stærkt. Det var så vanvittigt. Det er lige til oversvømmelse i tårerkanalerne. You're not here, please. Det er bort, det er bort.